I nu 30 år har Aalborg Studenterrevy ageret som samlingspunkt for kreative studerende på Aalborg Universitet. Men hvordan bliver festen og energien på scenen til? Er der lige så meget fest og glæde bagved? Derfor er vi gået med backstage for at finde sandheden bag smilet. Jo, altså, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at jeg har ikke lyst til at være her. Det havde jeg heller ikke sidste år. Men hvis der er nogen, der vil give mig penge for at være her, så er jeg her selvfølgelig, og skal efter bedste evne forsøge at flytte rundt på den smule talent, der er på scenen. Og så beder jeg jo bare til, at det ikke forfølger mig, ligesom det forfulgte mig sidste år. Det eneste, jeg kan gøre lige i øjeblikket, det er at bede til Gud, om at det her det bliver en forestilling, der er en lille smule seværdig. Og derfor prøver jeg også at få så meget nøgenhed ind som overhovedet muligt, og så meget guddyrkelse. Og så må vi jo håbe, at pensionisterne æder den. Det håber jeg virkelig. Til trods for Christians beklagelser er en del af besætningen fra sidste år vendt tilbage. Blandt disse er revyveteranen Janne, som heller ikke er helt tilfreds med Christians tilbagevenden. Jeg er Janne. Jeg er revyens humørspreder. Jeg forstår ikke, hvorfor Christian er blevet instruktør. De andre var ellers så opbakkende, da jeg meldte mig. De sagde, Janne, gå nu hjem. Og revyen er jo mit hjem. Lidt gladere er Philip, der dog har en anden grund til sin glæde. Jamen, jeg hedder Philip, og jeg er lidt revyens hjertebarn. Det er mig, der altid møder op til tiden, og sørger for, at fællesskabet er der, at alle har det godt, og du ved, jeg er jo altid veloplagt. Og det er også derfor, at jeg jo har fået den store hæder, og 2 gange i træk at vinde årets revyist, og den pokal, der ligesom følger med. Og jamen, forrige år var jeg jo ved at vinde den igen, altså at lave en hat-trick. Men så var det jo, at Louise gik bag ryggen på mig! Hun stjal den fede kælling! Men Louise er ikke med i år. Hun er nemlig på Grønland. Og så derfor har jeg jo større forhåbninger. Altså sidste år, ja, så gik den jo godt nok videre til Janne. Men det er jo som forventet, ikke? Det er jo tit, at gamle mennesker, der har været med længe og ikke har fået nogen anerkendelse overhovedet, de får nogle gange netop sådan en form for trøstepræmie. Det er jo det samme, når, da Heath Ledger ligesom begik selvmord, ikke? Så fik han også en, så det er det samme med, at Janne jo snart er ved at krasse af. Så. Men nu er Louise jo netop på Grønland, og derfor så kan det jo kun gå fair til, og pokalen kan ligesom komme hjem til den rette. En af dem, der blandt andet står for at udvælge årets revyist, er formanden Nadja. Nadja er formand for første gang og har lidt svært ved at finde rundt i det anlagte papirsystem. Kan vi gøre det her lidt hurtigt? Jeg har faktisk lidt travlt. Hej, jeg hedder Nadja. Jeg er formand her for revyen i år. Christian, hvor er min telefonnummer? Altså, jeg har kun 1 telefonnummer. Jeg kan ikke finde ud af, hvor den sidste formand har gjort af de andre. Må jeg godt gå nu? Altså, jeg er virkelig travlt. Det er heller ikke alle de tilbagevendende, hvis forhold er foruden rod. Jorge og Mathias kom sidste år i klammeri, da Mathias' kæreste Mike forlod ham til fordel for Jorge. Hej, jeg hedder Jorge, og jeg er med i revyen for 5. gang. On and off stage, kan man sige. Sidste år, der var jeg jo årets par sammen med Mike, og det var virkelig en dejlig tid, vi havde der. Mike er af grunden ikke med mig mere, og ikke med revyen mere. Der er sket nogle ting, som jeg helst ikke vil nævne her, men det gik bare ikke. Og problemet er jo bare nu her, at Mathias, Mikes ekskæreste, er jo stadigvæk med. Og det tror jeg vil skabe lidt problemer, for jeg synes godt nok, han skaber så meget nu her. Ja, sidste år var jo ikke godt år for mig. Min kæreste forlod mig på kroppen. Og det skulle man tro, det ville ødelægge en person. Men jeg var fundet mig selv i løbet af året, hvor jeg bare virkelig, der er intet, der kan røre mig. Som jeg bare flyder igennem strømmen af uroligheder og finder mig selv. Og det var ikke Rokkes skyld. Jeg kunne ikke gå for det.
Vi må bare sidde sammen og snakke om det som voksne, afbalancerede mennesker, der bare vil hinanden. Efter de første få øvegange er rollerne blevet fordelt, og der er blandede meninger om uddelingen. Hold nu kæft, man. Prøv lige at se de her roller, mand. Og så vil jeg... Den der rolle vil jeg så gerne have haft. Men det er simpelthen så typisk Michelle. Og hvem fanden har Mathias knaldet for at få de roller, han har fået? Det ved jeg ikke. Det aner jeg ikke. Men det er jo latterligt. Ja, det er okay. Ja, altså mine roller er jo sådan set okay fordelt. Ikke? Det giver mig altså sådan en god plads til pauserne, og det gør, at jeg har masser af tid til at hjælpe de andre med deres roller. Og på den måde altså hjælpe til med hyggen, ikke? Og fællesskabet, og det giver nogle billige point. Ikke? De roller, jeg har fået, det er jo nemme roller. Dem har jeg jo fuldstændig styr på. For eksempel der, hvor jeg skal være helt fuldstændig forelsket i Kasper. Den sidder jo lige i skabet. Derfor har jeg rigtig god tid til at instruere de andre, så de kan komme til at lave deres roller ordentligt. Med den her rollefordeling, så er Christian jo helt ude i hampen. Selvom revyen er en holdsport, så er der stadig kamp til stregen om at blive årets revyist. Ja, men altså den måde, man ligesom bliver årets revyist på, er jo netop ved at være den bedste revyist. Det vil sige, at du er rigtig god på scenen, og du er veloplagt, og du kommer altid til tiden, og du smiler og er glad og ligesom med til at skabe det gode fællesskab. Efter at have mål, kan jeg lige se, at rende mig til det her. Super. Og så hjælper det også rent faktisk at være den bedste på scenen. Det gør det jo. Så. Philip, prøv lige at komme. Philip, prøv at høre. Der er noget med din krop, og der er noget med din måde at sige replikker på, og så er der noget med din personlighed, og de tre ting spiller bare ikke sammen i den her scene, vel? Og vi må prøve at se, om vi kan sætte en 6-8 timer af i morgen til at prøve bare lige at få det lidt op i niveau, ikke også? Ja. Godt. Så hvis du springer ned, så Louisa. Ja, du går bare i gang, Louise. Prøv, skide godt, Louise. Philip, prøv lige at komme her og lyt og lære, ikke også? Louise, det er den måde, du bevæger dig på, den måde, du siger replikkerne på, du fremfører dem på, den måde, du er til stede på scenen. Det er der rigtig mange, der kunne lære rigtig meget af. Den sidder lige i skabet, den øver vi ikke mere. Den er så frisk, så det kan du se det, Philip? Ja. Det var faktisk en okay scene. Det kan godt være, at hende Louise kommer til at bare give lidt problemer på scenen, men det er jo ikke det handler om. Det handler om at være årets revyist, og det er jeg, for det er mig, der bakker op om de andre. Leder Niklas, i den her scene her, der kan jeg bare mærke, at din chakra var bare alt for blå. Du kunne godt tage lidt inspiration fra Rocky. Hans teaserniveau er bare... Står du nu og bagtaler mig igen, din sindssyge Kevin? Det er bare fordi, du er mega jaloux. Så I det? Han stod bare der og frontede mig. Han er fucked i hovedet, mand. Rokke synes at have det meget bedre. Han har stadig nogle problemer med sin aura. Det kunne han hjælpes med ved at have en meget sundere og balanceret diæt, der kunne beskytte ham mod månens skarpe lys, der bare kunne få hans karma til at stråle ud. Mens Mathias og Rokke har deres indbyttes skænderi, har Janne valgt, at hun vil gøre noget ved instruktionssituationen. Siden Christian jo er uduelig, så er man nødt til at vise, at man har lidt bedre fat om håndværket. Det er champagne billetter. Men kan du lige... Kan det være, vi får en sejr? Kan du lige prøve? Det er fordi, kan du prøve at triple, mens du siger det? Fordi... Du er bare sådan en interessant karakter, ikke? Og så skal du bare
skal have meget mere liv, og der skal være meget vildere, meget mere liv, om man styrer. Jeg skal prøve at sige det. Meget mere liv. Kan du opleve det, imens? Når man nu har været med så længe, så kan man jo ikke undgå at samle lidt viden om hele maskineriet. Du klipper på den måde. Prøv at klippe lidt mere i rytme. Sådan. Ja. Sådan. Mens Janne prøver at holde styr på showet, har Rokke løbet ind i flere problemer. Ej, jeg kan bare snart ikke mere. Ham Mathias, han er bare sådan en kælling. Han går bare og fronter mig hele tiden. I så ham jo i går. Ved du, Niklas? Du er bare så god balance. Din energi er bare så forfriskende. Og du har virkelig bare... Står du nu og bagtaler mig igen? Det er kraftedeme for meget, mand. Jamen prøv at høre her. I år er vanvittigt forfærdeligt. Det er bare der er så sindssygt meget drama i år. Folk er simpelthen bare så ubehagelige mod hinanden. Og så sagde hun bare, prøv lige at se det knæ. Hvor er det vanvittigt. Ved du hvad der er så vanvittigt? Nej, Louise, hun er vanvittig. Hun virker da meget sød. Det er hendes spil. Det er hendes spil, når ingen andre kigger. Når der er ingen andre til stede, så er hun vanvittig og sindssyg. Okay. Er du sikker på det? Helt bims. Okay, det er godt at vide. Ja. Kasper. Philip er smaskhamrende forelsket i Louise. Han har lige fortalt mig det. Ja, det er vanvittigt. Der er bare så meget drama og rygter i år. Jeg forstår det slet ikke. Forstår det ikke? Jamen, det kan jeg vel godt se. Ja. Bliver jeg omstillet nu? Okay. Nej, kan... Nå. Ja. Bum, bum, bum. Ja. Hello? Hello? Excuse me? Yeah. Do you speak English? Do you speak English? English? No. Yes. No. English? Oh. Trods de interne stridigheder, så nærmer premieren sig. Derfor er alle revyisterne i gang med de sidste øvegange, de sidste forberedelser og naturligvis de sidste intriger. Stemningen i år i revyen har jo bare været forfærdelig. Altså, det er den værste, jeg nogensinde har oplevet. Og det er, altså, som revyens hjerte, så er det nærmest umuligt at komme med den gode stemning og gøre noget for alle de her mennesker. Ikke? Det er bare, og jeg synes, det er især bare fordi, der er så mange, der kommer med den der negative attitude og negative stemning, og bare, altså som Louise for eksempel, ikke? Og Louise, hun er sådan en hadfuld person, og jeg forstår det ikke. Nu er det kraftedeme nok! Hvad er det med de her fuckede Louise? Hvad fanden sker? Jeg hader det, altså. Jeg hader Louise! Hun er sådan noget dræt i fucking... Det har bare været et fantastisk år i revyen. Jeg har lavet så mange venner. Men sådan er det jo, når ens aura bare er i orden og i fuldstændig balance. Månen og solen balancerer på livet. Selv, ved hvad? Der er en der skal sendes til Grønland, og det kan ikke gå for hurtigt. Philip? Ja? Premieren, kvarter.